Vi står klar her i dag til at lave en lille pilgrimsvandring på Pedersborg Kirkegård. Som I kan se, så er det stadigvæk coronatid, og det vil sige, at vi må ikke komme ind i kirken. Men stadigvæk så kan man som pilgrim gå nogle meget fine ture både til kirken og fra kirken og rundt omkring på kirkegården. Og det er det, vi skal gøre her i dag. Nu starter vi turen op ad bakken til den rigtig fine hvide kirke, der ligger med flot udsigt lidt højere oppe. Vi står her på vej op til Pedersborg Kirke. Kirken er jo et helligt sted. Et gammelt sted, hvor man har begravet sine døde igennem århundreder. Og når man går til sine forældres grav, eller sine bedsteforældres grav, eller sine oldeforældres grav, ja, så kan man egentlig godt sige, at man går til et helligt sted. Så derfor så er det at vandre på en kirkegård og omkring kirken faktisk en meget vigtig form for pilgrimsvandring. For gennem at vandre her, meditere her, besøge de forskellige grave her, ja, så er det, man faktisk møder sin fortid og dermed nogle rigtig vigtige hellige rødder i sit liv. Vi er så klar til at gå op mod kirken, der klassisk ligger så smukt oppe på toppen af bakken. Nu står vi så her ved kirkedøren, og egentlig ville man jo gerne ind, men som I kan se, så er der helt lukket. Og det er jo simpelthen fordi, vi har coronatider, og kirkerne skal i hvert fald indtil videre være låst. Derfor er det også en rigtig god idé at gå pilgrim i de her tider, fordi i det mindste må vi da gerne være udenfor. Godt nok ikke mange samlet, men vi må dog gå i hvert fald en eller to, og måske endda også lidt flere, bare op til 10. Og her i dag, så vil vi tage os sammen, eller tage jer, som ser med, ud på en vandring her på kirkegården omkring Pedersborg, for netop at opdage alt det smukke, som er at se her, også selvom vi ikke kan komme ind i kirken. Thank you.
står vi så et andet sted på kirkegården, hvor vi har en meget speciel blanding af graverne, der arbejder og faktisk er ved at omkonstruere noget på kirkegården, sådan så man virkelig fornemmer, at dette er et sted, hvor mennesker har været begravet i århundreder, for der dukker faktisk også lidt rester af gamle knogler frem. Og lige ved siden af her, så har vi samtidig den meget næsten romantiske eng med fårene, som græsser. Og det minder jo rigtig meget om det. Det er at være både en del af den kristne tradition, men også selve betydningen af Jesus som hyrde. Fordi han jo altid sagde, at jeg er hyrden for fårene, og fårene kommer til mig. Og derfor bliver vi som menighed, vi som kirkegængere, jo altid betragtet som fårene. Jesus er den gode hyrde. Man kan jo egentlig godt fornemme Jesus og hans rolle som hyrde ved netop at kigge på fårene, som går hernede og græsser så fredeligt. De små nye får, og så sorte får iblandt. Og hele betydningen af, at vi faktisk er her som et fællesskab. Både dem, som arbejder på kirkegården, præsterne, menneskene, som besøger kirkegården, familierne, menigheden. Ja, det hele går faktisk op i en højere enhed. Og som pilgrim er det noget, som virkelig gælder om at fornemme denne højere enhed. Nu er vi kommet her til et lidt specielt sted på kirkegården. Det er et gammelt træ, som er fældet. Det, som er specielt ved at meditere over sådan et gammelt træ, det er jo, at man på en måde kan genfinde styrken i at have rødder. Som vi kan genfinde vores rødder ved at gå rundt og se på vores forfædres grave. Så kan man også meditere over sine egne rødder. Hvor stærke de er, hvor dybe de er, hvor de kommer fra. Og så kigger på sådan et gammelt fældet træ her, som vi gør her, så kan man ligefrem tælle åreringene. Og nok også blive lidt ærefrygtig over, hvor gamle træer kan blive i modsætning til os selv. Vi lever ikke nær så længe, så træer kan fortælle en helt fantastisk historie. Og bliver vi endnu bedre til at lytte til dem, ja, så tror jeg, at vi kunne få rigtig meget at vide. Der gemmer sig en stor hemmelighed i sådan et gammelt træ her. Nu står vi så her ved et af de gamle vinduer. Som sagt kan vi ikke få lov at komme ind i kirken, men vi kan alligevel forestille os, hvad sådan et kirkevindue betyder, som et vindue ud mod verden. Og noget af det, der er specielt ved som pilgrim at vandre til en kirke, det er faktisk, at man kan bruge vandringen hen til kirken, og også hen til gudstjenesten, når vi engang får lov at holde dem igen, til at meditere over sit eget liv. Hvad betyder noget for mig i livet? Hvad giver mening? Ja, man kan også stille sig et lidt dybere spørgsmål, som man måske går og bakser med, et eksistentielt spørgsmål. Og så på vejen hen mod kirken, der kan man søge efter et svar. Og så pludselig måske så dukker det op, ligesom et vindue, der åbner sig. Noget, der åbner ind til en anden dimension, som vi ikke altid ellers får kontakt med. Det kan være det specielle ved at være sådan et helligt sted som her. Normalt, når vi går i kirke, så synger vi salmer. Og salmerne udtrykker dybder af vores liv, som vi ikke altid selv helt kan udtrykke så stærkt, som de kan. Og jeg har lige fundet et enkelt vers fra en salme frem, som betyder rigtig meget for mig selv, og som betyder noget, når man vandrer som pilgrim.
Det er fra salmen De dybeste lag i mit hjerte af Jens Rosendahl. Og det lyder sådan her. Så mød mig en skabelsens morgen, her midt i mit goldeste land, og knus mig i selviskheds ørken, skab du så, som skaberen kan. At uro kan vendes til glæde, min længsel til det, jeg formår, at rejse mig nyskabt og leve på jorden, mens dagene går.